Jeg sidder her og editer min video til min vlog nummer 2, og jeg vil bare lige sige, at der gemmer sig et sted i videoen, hvor det er, at, eller det vil sige, at der ikke gemmer sig et sted i videoen, men til allersidst, der kommer der klip af, hvordan at min sushi-tur den var. Så hvis I gerne vil se det, så er det til sidst i videoen, og så kan I lige se det hurtigt, for det er fordi, at i videoen havde jeg ikke vidst, at det var blevet filmet, men det ved jeg så, at det er blevet filmet nu, så det er skide godt. Så det bliver inkluderet i videoen til noget af slutningen, så ja, glæder jeg til det. Det ser det er fucking sjovt. Så, hvad så sammen? Tired there. Det er nu lørdag klokken klokken 9, omkring klokken 9, klokken 8. Jeg har været på Dongfang, eller vi har været på Dongfang hele familien, 6 personer. Eller det var så ikke hele familien, men kæreste, hendes mor, mig og Claus, Christian og Kenneth, hvilket er min onkel. Og det var super hyggeligt. Jeg fik smagt sushi. Og jeg kan godt fortælle jer, at det er noget, jeg aldrig nogensinde i hele mit liv skal smage igen. Det kan jeg godt fortælle jer. Det er noget af det mest ulækreste, jeg nogensinde har smagt. Og jeg ved ikke, om det er sushien, eller om det er... Jeg ved ikke, om det er sushien, jeg ikke kan lide, eller om det er det der fucking seaweed, som de pakker lortet ind i. Det smager simpelthen så fucking klamt, at jeg tror, det er løgn. Og jeg kunne faktisk ikke spise mere efter, fordi det var så ulækkert. Så var folkens så sushi det ikke for mig. Desværre fik jeg ikke optaget det, fordi at, ja, der er sket et andet ting i dag, som jeg ikke har lyst til at sige. Fordi så tæt er vi ikke endnu. Så, og det er derfor, jeg lige har... Jeg har ikke haft så meget lyst til at filme i dag. Så, men nogle gange så kommer der ting ind i ens liv, som man ikke selv kan gøre for. Og så bliver man skudt ud til lige at slappe lidt af med de andre ting. Men i hvert fald folkens, ja, det er hvad der er sket i dag, lørdag. Vi ses igen i morgen søndag. Så vil jeg lige lave en lille vlog, når jeg står. En lille godmorgen vlog, og så må vi se, hvad der skal ske. Så vi ses lige om lidt. Godmorgen. Alle smukke mænd. I dag, der er jeg lige stået op. Nu. Klokken, eller jeg er faktisk ikke lige stået op. Jeg har faktisk lagt her i lang tid. Jeg sad ikke ud af sengen, du. Og jeg ligger her og hygger og har det godt, fordi... I sengen, så kan man rigtig hygge og have det lækkert og godt. Og det ved jeg også godt, fordi også når man ligger i sengen, så kan man ikke stå op. Så ja, som jeg sagde i går, hvilket er lige før for jer, der hvad sagde jeg? Vi skal lige have et recap, tror jeg. Nej, der sagde jeg, at tænkte... De vil være insane. Eller jeg vil lige vil opdatere, når det er bare, at jeg vil stå op. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave i dag. Jeg tror, at ja, det bliver lidt hurtigt ting. Tænderne er børstet. Livet er godt. Ja. Altså, hvad mere? Jeg ligger her sammen med kæresten. Hun ligger og gemmer sig lige nu. Men så er der går nok noget tid, før hun lige er vant til at lave vlogs. Men velkommen til det. Nu vil jeg stå op, og så vil jeg prøve at se, om vi ikke kan lave et eller andet værk med noget der. Så ja, vi ses lige om lidt. Så blev det aften. Det er jo ligesom, det er på den dag, de her vlogs, ja, det vil være ligesom Mongo Vlogs. Fordi med jeg er hjemme hele tiden. Hvad det hedder, vi skal lige nu, så det vi skal, det er, at vi skal have noget at spise. Og fordi vi er lidt lade i dag, jamen så har vi valgt, at vi bestiller noget mad. Så fordi vi tør nemlig ikke gå udenfor. Det er nemlig super farligt. Så vi bestiller noget mad. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal have. Det er det, der er det store problem, for jeg ikke ved, hvad jeg skal have nu. Jeg ved fandme ikke, hvad vi skal have. Der er lidt mørkt herinde, ved jeg godt. Men jeg skal streame. Jeg skal til at streame her på et tidspunkt. Og jeg skal streame Soldiers of Fortune. Det er et super gammelt spil. Så hvis I skal være med til at se det, folk, så skal I huske at tune ind.
på twitch.tv/2050. Terrence2050. Jeg ved godt, videoen ikke lige kommer ud på det tidspunkt, jeg siger det nu her. Men jeg er nok ikke færdig med spillet, når det er, at jeg har lagt video nu. Så, hvis I skal være med til det, så, så husk. Husk at lave de andre gode, smukke, dejlige ting. Men i hvert fald, folkens, så, så vil jeg altså, så vil jeg bestille noget mad nu. Eller mig og kæresten vil bestille noget mad. Og så vil jeg lige lave en lille update, når maden er kommet. Skal vi ikke sige det? Skide godt. Så blev jeg færdig med at spise mad. Eller vi blev færdige med at spise mad. Jeg sagde, at jeg vil love jer at give jer en opdatering, når maden den kom. Men mit kamera, det har så fundet ud af, det kan kun filme 10 minutter ad gangen. Før det lukker ned. I stille tilstand. Der er lidt mørkt herinde. Det kan jeg godt se. Men altså, sådan er det. I dag har det bare været ren og skær afslapning. Vi har glædet så mange ting faktisk. Vi har bare hygget. Vi har chillet. Vi har haft det godt. Og lavet lidt forskellige ting. Men ved du hvad, folkens? Jeg tror, jeg vil opdatere jer. Måske lidt senere, eller måske i morgen. Så prøv at have en god dag. Ha' det fucking godt, ikke? Vi ses. Så vil jeg bare lige lave en lille update til jer alle sammen, som jeg kigger på min dejlige blog. Så blev jeg færdig med at streame. Så nu sidder jeg og kigger på lidt andre ting. Men det gik okay, jeg siger. Det har været stille og roligt i dag. Det har været... Det har været YCD GTA. Det har været Below Zero. Eller det har været Subnautica. Det har været et gammelt spil, der hedder Soldier of Fortune. Så det har været meget hyggeligt. Der er ikke sket så meget. Et par subs, et par follows og lidt andre ting. Så tusind tak til alle supporterne, som kigger på min Twitch. Hvilket er twitch.tv. Kommer til at stå lige her. Og så ja, altså kom ind og hygge, når det er, at jeg streamer også. Fordi at, det er faktisk ikke så dårligt. Jeg er lige blevet færdig, som I kan se. Eller det ved jeg ikke, om I kan se. Men i hvert fald, folkens, så må I have det fantastisk. Vi ses, vi ses lige om lidt. Hej. Så folkens, så er vi sgu hjemme. Så kom jeg hjem. Så har jeg fået sat på foran computeren. Lige fået noget at spise. En hotdog. Og nu har jeg købt et spil. Der hedder GTFO. Jeg ved ikke lige helt om I kan se det, men det skulle være super fedt, som jeg skal spille her senere sammen med et vis andre folk. Så det er det. Nu er jeg kommet hjem. Nu er det bare afslapning. Så skal vi have noget aftensmad senere, som jeg lige vil opdatere på. Og så skal jeg streame. Og det er faktisk det, som dagen den skal gå på i dag. Så, så ja, spillet er købt, og tingene skal spilles. Så ja, vi ses om lidt jo. Hey. Hvad så? Folkens, som jeg sagde, så vil jeg opdatere, når der bare vi skulle spise. Jeg har spist. Det er fordi, jeg lige skal lære vlogger-universet om, hvordan man gør. Fordi at, der er jo rigtig meget med, at man skal holde øje med ting. Når man siger noget i den gamle vlog, eller når man siger noget i den gamle situation, eller gamle, det gamle klip, så skal man også lige holde det ved lige i det nye klip, som man optager. Men man glemmer det nogle gange. Jeg har spist. Jeg har spist, og det smager faktisk rigtig lækkert. Men nu vil jeg lige vise jer, hvad det er, hvad vi har spist. Isabella, min søde dejlige kæreste, hun har lavet maden. Men som vi kan se her, så har vi noget kylling. Noget lækkert kylling. Og så har vi noget bacon, som vi har smidt i. Og noget det der. Og så har vi nogle af dem der. Agurker. Nogle majs. Og noget, tun. Og så skulle vasken, den skal lige skylles her. Skylder vi vasken her. Så det kan godt blive lidt snavset det vask her, når der er det. Når man laver så mange ting, så kan det godt blive lidt snavset. Så, men det er bare lige bordet, vi plejer at have. Vi plejer bare at have creme fraise, vi plejer at have nogle agurker, vi plejer at have nogle majs og noget tun. Og så plejer vi at have noget kylling og noget her. Og så tænker jeg, så kan jeg tage lige få lidt. Jeg var halvand. Du kan næsten ikke se noget. Man kan næsten ikke se noget. Det er lidt mørkt. Det ved jeg godt. Skal du have lidt, Daisy? Ej, Tarzan. Her. Altså, hallo du. Dit lille svin. Her.
Jeg skal spise kylling. Jeg skal spise kylling. Ja. Kan I så spise der nu? Jo, det ved jeg ikke. Det er det. Så kylling. Kylling i stykker. Så er der fik Tarzan lidt. Han er lidt syg i hovedet, Tarzan. Nu vil jeg komme klar til at streame. Og så vil jeg lave lidt andre ting. Men tusind tak. Til er det jer, som har kigget på vloggen og som har fulgt med. Jeg ved godt, der er lidt mørkt, folkens. Det er super mørkt. Så blev det lidt pænere igen. Så ja, men i hvert fald. Hvad så? Og så sidder hun herunder, og så drikker hun det. Så vandet det flyver ned, og ned og rammer på hendes porter, og så sidder hun og drikker det. Hun er så weird. Men det er Daisy. Slukker vi altså lige den. Den skal altså lige vaskes den der engang. Jeg vil sige tusind tak, fordi I gad at kigge på videoen. Og så håber jeg, at vi ses igen lige om lidt fra jer. Så I må have det fucking fantastisk. Vi ses lige om lidt. Der er rundt om den anden, ikke? Du har derovre på tallerkenen. Hvad med den her? Det er ris og kød. Kylling. Kød. Kylling hed. Og så er der avocado i, kan jeg se. Så er det bare at stikke gaflen i, og så ned i soja, og så... Mød! Det smager godt. Det smager bare der kommer bare en lille smag, smagsløg i. Ja, så kom. Det smager, ja. Det smager lidt godt. Ja. Ja. Hold op. Ja. Der kommer masser af smag. Der kommer masser af et atombombe af mulige ting. Vi nu bare ved med at køre det sidst. Kør det færdigt. Jonas, det var så den med alt muligt i. Det var så den. Så skal du huske, at der er også andre her. Jeg er glad for, at vi har valgt en kineser restaurant.